kigge op på Palle. Ja. Og vinke. Ja. Så tager vi en til. Er du klar? Og så lægger du så får du en ordentlig skubber. Er du klar? Og så svømmer du helt op. 1, 2, 3. Nu. Det var en frø. Ja, det skal jeg love for, det var en epofrø. Igen. Du er helt over bag hækken over. Nej. Er du klar? 1, 2, 3. Nu. Stærk, Oliver. Flot. Jeg kunne næsten ikke mere. Nej, men du gjorde det, ikke? Du blev ved. Det var flot. Stærkt. Altså. Okay, din så skærper. Prøv at den. Prøv at følge. Stop. Slap. Jeg skal lige være en frø. Skal du prøve at se? Okay. Okay. Flot, mand. Nu vil jeg prøve at se. Svømme hele vejen selv tilbage. Prøv at se, om du kan lægge lidt mere fremad. Sådan der, ja. Så fanger futterne. Her får du fandme futterne også. Du er der. Stærk, men hvor er det flot. Det er godt. Ja. Ja. Trækker lige. Ja, det var en god idé. Det var en god idé. Så kan vi lige hjælpe den her bil op. Det vil være sidste tur. Så er det op og tørre. Ikke? Det var sådan en der. Er du klar? Så skal du ligge i vandet her. Hvad ved du? Jeg vil gerne også ind her. Nu. Sådan der. Tak. Ret godt du nede på bunden. Ret godt gået. Så er det sidste tur. Du kan få en svømmetur og en kaste. Ikke også? Ja. Og så går vi op lige nu. Over til trappen. Er du klar? Så får du et ordentligt. Ikke også? Nu kommer brøden. Er du klar? Ja. Prøv at lægge dig lidt fremad. 1, 2, 3. Nu. Så kører det bare. Ja. Så. Hvad så? Så er det en svømmetur frem og tilbage. Du leger ikke, det ikke. Nej. En svømmetur nu. Mange Så er det gange. op igen, fordi mor hun har en aftale. Mange gange. Skal du selv svømme? Nej. Ja. Ja, røgkøb. Så er det over til trappen, så er det op og hjem. Okay. Sådan der. Flot.
Kan du lige slukke lidt? Ja. Ja. Bada bing. Jeg døber dig, osterej. Stop. Dut. Han her. Skal vi op og tørre? Nu bliver det koldt nemlig. Han fik en kæmpe regn med armbåndet. Fik du det? Nej, det var dig, jeg regn. Er du regn? Ja. Hvor er de sandaler her? Det er det jo. Hvad? Det er overlevet. Jeg tørrer det også. Det